Delaney, sidste hjemmekamp herinde i Telia Parken. Hvordan har øjenkrogen det? Jeg vil sige, under kampen gik det meget godt. Det var lidt sværere inden kampen med den pæne modtagelse, og især efter var der måske en lille tår i øjenkrogen. Hvad er for nogle tanker, der går i hovedet på dig der? Jamen, det er jo svært at sætte ord på, ikke? Det er bare rart at føle den kærlighed, der er, at man kan sige... Jeg prøver jo egentlig at fokusere på, at der er flere kampe nu, ikke? Og det ikke er overstået, og jeg ikke kan læne mig tilbage. Men for andre er det jo som i dag sidste gang, vi ses på den her måde, ikke? Og der er det svært ikke at ligesom føle deres glæde ved mig, og det er fantastisk. Og en klump i halsen der, da du skulle sige lidt... Hvad gik der galt? Det ved jeg ikke. Jeg er ikke typen, der forbereder noget. Det har jeg måske lært lektien af, at man skal. Men det er jo svært at gengælde. Og det er svært for mig at ligesom vise, hvor meget jeg sætter pris på dem, der står herude. Og jeg kan i hvert fald ikke nå det, de gør for mig til sokkerholderne. Og et øjeblik, der vil sige mere end alle de ord, du ellers kunne have sagt, eller hvad? Ja, det tror jeg. Stilheden... Stilheden talt. Hvad synes du ellers om den afsked, du fik herinde? Fantastisk. Altså, som jeg siger, det der rammer mest, er jo ligesom, at man, jeg kan mærke, at det betyder meget for fansene. Og det er svært at skubbe til side. Det er lidt nemmere for mig at skubbe den sidste kamp og sige, der er mere tilbage. Ikke? Men den her modtagelse er noget, jeg vil huske for altid at være meget taknemmelig for. Du plejer altid at være cool, calm and collected lige her indtil nu, eller hvad? Ja, det tror jeg er første gang, jeg har fældet en tår på banen i hvert fald. Så kunne du godt lige tage lidt gas for holdkammeraten til sidst også? Ja, det bryder ligesom isen, det er meget godt.